Det er Tine E, den bedste klasse på TPOE. I kender vores ry, helt fra Tølløse til Storeby. Glemmer aldrig de timer sammen med Dorl, hvor vi fik tidligt senere fri. Når vi kommer for sent, så får vi skal ud af Gitte Pige. Det er Tine E, den bedste klasse på TPOE. I kender vores ry, helt fra Tølløse til Storeby. Hvad fuck er I? De andre klasser prøver på at efterligne, og vi får fri, fordi Anton har glemt sin PC. I engelsk har vi Jakob Su som bagtop. Han kan godt lide quizletten, men nu har vi fået nok. Vi har en pige til at top. Det er Sanna, der er hendes navn. Prøver at være ung med de unge, men det har bare ingen gavn. Og Marie med grusiller og negle, der er fejlfri, ja. Og Rikke Pien, det var lidt kedeligt med filosofi, ja. Og Ruben Rødslam, du løber rundt på skolen, tager vores fravær. Du giver os aldrig fri. Nej. Det er Tine E, den bedste klasse på TPOE. I kender vores ry, helt fra Tølløse til Storeby. Hvad fuck er I? FGH og I kan vi ikke lide. Og Nine E, den værste klasse på TPOE. H'erne kan ingen lære at håndtere. G'erne er så kedelige, at de ikke chokerer. F'ernes snit holder kun til, hvad vi så deler. I'erne, hvis vi ikke engang eksisterer. Og Nine E, prøv at være de store, men gå med blik. Men Tine E er klassen, som alle vil tilbe. Og kære Karsten, vi sover aldrig længe. Hader morgenløb. Vi sover aldrig længe, nej. Vi er Tine E, den bedste klasse på TPOE. I kender vores ry, helt fra Tølløse til Storeby. Kender os fordi Arvind han var en del af Tine E. Og nu er Carsten stressfri. Men Arvind, ja, ham savner vi, ja. Ja, det er Tine E på TPOE.